Du lytter til Sara på min podcast. En podcast, som handler om at være et menneske i krise, i kærligheden og i en verden i konstant forandring. I dag så skal du høre en historie om at blive tiltrukket af et menneske, der viser sig at være utilgængelig. Det er en livskrise, det er en personlighedskrise, og så er det jo også en krise, der handler om selvværd. Rigtig meget om selvværd. Hvis du ligesom skulle prøve at sætte en overskrift på, hvad det er for en relation, du har været i, hvordan vil du så sådan beskrive det? Usund og giftig. Men lad os spole tiden tilbage. Hvor er du i dit liv på det tidspunkt? Jeg møder ham i en periode, hvor at jeg er på udveksling i udlandet. Og jeg bor i et land, der er ret tæt på Danmark, så jeg kommer hjem sådan relativt ofte. Har ret meget hjemmevæg. Og så får jeg så også en opgave herhjemme, hvor jeg skal holde et oplæg. Altså jeg tror også, jeg sagde ja til den der opgave, fordi jeg gerne ville hjem. Jeg havde det ikke så godt derovre. Det var under corona, så det var rigtig meget, der var lukket. Og det var også i efteråret, så solen gik ned 2:00, og det regnede rigtig meget, og der var ikke så meget socialt liv. Så jeg var ret ensom. Så jeg vælger så at sige ja til den der opgave, så jeg kan komme hjem til Danmark. Og sætter mig ind på min stamcafé for at koncentrere mig om at kigge på det der oplæg, jeg skal holde. Og så kommer han så ind, og vi får øjenkontakt sådan rimelig hurtigt. Så vælger han så at sætte sig et sted, sådan anden ende af lokalet, men hvor vi stadig godt kan se hinanden. Og han har en bog med, og han bliver ved med sådan at tage bogen ned og kigge over på mig. Og når jeg så kigger tilbage, så tager han ligesom bogen op igen. Sådan lidt, for ikke at blive opdaget i, at han kiggede på mig. Og kommer op til baren nogle gange og kigger ned på mit bord og sådan. Så du mærker, at han ønsker kontakt? Jeg mærker, at han ønsker kontakt, ja. Men også, at han har rigtig svært ved at bare sige hej. Eller sådan. Der sker ligesom en sådan lidt barnlig kigger på mig, og så ikke helt vil stå ved det, og tager bogen op til ansigtet, og kommer op til baren, og så rejser jeg mig på et tidspunkt, og går på toilettet, og så kommer jeg ud, og så står han lige foran mig. Så han har ligesom set mig gå på badeværelset, og fulgt efter. Og så er det så, at jeg siger hej til ham, og så spørger han mig så, hvad det er, jeg sidder med, og så fortæller jeg så, at jeg skal holde det her oplæg, om han ikke har nogle gode råd. Og så ender det med, at han kommer ned til mit bord, og giver mig nogle virkelig gode råd. Så man kan godt høre, at han har prøvet det før. Og så da han skal gå, så tager han mine hænder og holder dem fast og siger, så vi ses. Og så går han, og da han går forbi vinduet, der vinker han så til mig. Og så er det så, der går en dag, og han så kontakter mig på de sociale medier. Der har han ligesom fundet ud af mit fulde navn, ud fra den samtale, vi har haft. Og det oplæg, jeg skulle holde, der finder han ligesom ud af, hvem jeg er. Hvordan havde du det, da han havde vinket farvel, og ligesom havde forladt caféen og gået videre? Altså, jeg mærkede helt klart noget kemi imellem os. Jeg kan også huske, at jeg tænkte, fordi han er jo også en del år ældre end mig, jeg tænkte, om han er nok optaget, men jeg tænkte også, at jeg synes han var interessant, men jeg kan også huske, at jeg var lidt i tvivl om han egentlig flyttede med mig, eller om han egentlig bare var venlig. Og så tror jeg, at jeg også da han som anmodede om at være i kontakt med mig på de sociale medier, der tror jeg, at jeg stadigvæk tænkte, at han bare var venlig. Jeg tænkte ikke, at han var i gang med at prøve at starte en affære med mig. Hvor gammel var du på det her tidspunkt? Jeg var 30 år. Og han var en del ældre end dig? Han er 20 år ældre.
han skriver til dig. Hvad skriver han? Jamen, til at starte med er det jo meget... der handler det jo om det der oplæg, jeg skal holde. Der går noget tid før, at jeg ligesom tænker, okay, nu er der vist ikke nogen tvivl længere. Men i starten, der var jeg hele tiden i tvivl om, det var det, han gjorde. Men han skrev til mig hver dag. Flere gange om dagen. Og det undrede jeg mig også over, at han havde tid til. Fordi at jeg jo fandt ud af, at han har en del børn. Han har en meget... han har en karriere. Og masse ansvar på sit arbejde. Sådan en højtstående stilling. Og en kone, fandt jeg ud af. Så jeg undrede mig over, at han havde tid til at skrive med mig så meget, som han gjorde. Altså det var... Der lå en besked, når jeg stod op om morgenen, og han sagde altid godnat og skrev til mig meget i løbet af dagen. Altså det gjorde vi begge to, ikke? Men han havde jo en masse mennesker omkring sig hele tiden, formoder jeg. Og jeg var jo bare mig i et andet land, fremmed land. Så jeg havde jo masser af tid til at skrive med ham, men jeg forstod ikke, at han havde så meget tid til at skrive med mig. Var det sådan en... Det var spændende at finde ud af, hvad det var, han egentlig ville, eller var det sådan en tiltrækning, eller hvad var det ligesom, du mærkede? Jamen, jeg synes, han var spændende, havde nogle interessante erfaringer, og han var også en meget klog mand. Så jeg synes jo, at det var spændende at snakke med ham. Og han var også sjov, og sådan. Jeg synes bare, at vi havde rigtig god kemi. Altså, jeg skulle holde det der oplæg, og så skulle jeg tilbage til der, hvor jeg var på udveksling. Hvor jeg havde cirka 2 måneder tilbage. Og der skrev vi sammen hver dag. Altså flere gange om dagen. Så vi nåede ligesom, på de 2 måneder, der nåede jeg ligesom at opbygge en eller anden sådan, om jeg glæder mig til at se ham igen, kan vide om, hvad det kan blive til. Fordi der var vi ligesom langt over det stadie, hvor jeg var ikke længere i tvivl om, at han var interesseret. Hvad havde du selv af sådan længsel i forhold til en kærlighedsrelation? Eller? Altså det er jo meget kliché, men jeg tror, at jeg altid har så faldet for mænd, der har været utilgængelige på en eller anden måde. Følelsesmæssigt utilgængelige. Selvom at det er jo ikke det, jeg har ville, så har jeg ligesom på en eller anden måde været draget af dem. Og jeg tror, at mit møde med ham, der blev det ligesom klart, at der var noget her, jeg skulle arbejde med. Hvornår gik du fra at ligesom have de der tanker om sådan, hvad er han interesseret? Flytter han? Er det bare en venskabelig relation? Altså hvornår kommer det øjeblik, hvor du ligesom tænker, Jeg tror bare, at samtalerne tog bare en drejning på en eller anden måde, hvor han var meget interesseret i altså mine tidligere erfaringer. Han var meget interesseret i, om jeg havde haft romantiske relationer til den etniske minoritet, han er en del af. Det var han meget interesseret i at høre, om jeg havde haft noget der. Og det synes jeg bare... Altså jeg følte, at det var lidt hans måde at spørge ind til, om jeg er åben for det. Og så kan jeg huske, han på et tidspunkt, han skrev bare et eller andet med, at man skulle være lavet af sten, hvis man ikke blev charmeret af mit smil. Det var ligesom første gang, hvor jeg tænkte, okay, det er sådan rimelig flirtende. Altså han gik ikke fra 0 til 100, det var ligesom stille og roligt, mere og mere. Og så da han ligesom begyndte at skrive sådan, så gik han ligesom ikke tilbage, så fortsatte det ligesom bare. Og så aftalte vi så, at vi skulle mødes igen, når jeg kom hjem. Og var det noget, som du glædede dig til? Ja, det gjorde jeg. Jeg var ligesom begyndt også at undre mig lidt, fordi når jeg ligesom skrev hans navn, søgte på hans navn, så kom der jo nogle ting op om, at han var gift. Så jeg undrede mig lidt over, om han var ved at blive separeret, eller jeg tror måske bare, det var ønsketænkning, men jeg synes hele tiden, jeg så tegn på, at han er separeret. Det må han være.
Ellers kan han heller ikke skrive så meget med mig. Det giver ikke nogen mening. Han nævnte ikke sin kone med mit eneste ord på noget tidspunkt. Han nævnte sine børn, men han nævnte ikke sin kone. Og han nævnte heller ikke sit yngste barn, faktisk. Og da jeg mødte ham, der var deres yngste barn nu 6 måneder. Så den her sådan lidt, hvad er det egentlig, jeg er på vej ind i lige nu? Gjorde du der nogle tanker om det? Ja, rigtig meget. Altså jeg tror, jeg sagde til mig selv på det tidspunkt, hvis han er gift, så bliver det nødt til at stoppe. Men det gjorde det så ikke. Og jeg synes også, det var lidt mærkeligt, at han ikke havde nævnt hende overhovedet. Og heller ikke, da vi mødtes igen, der nævnte han hende heller ikke. Det var først, da han ligesom sagde, at nu skulle han videre. Så tænkte jeg, okay, nu bliver jeg nødt til at spørge, fordi det er lidt elefanten i rummet. Så jeg spurgte ham sådan, altså, er du gift? Nå ja, det var han. Det skulle han også lige til at fortælle mig. Hvordan føltes det, han sagde det? Det var lidt dobbelt på en eller anden måde, fordi at når han sidder foran mig, eller da han sad foran mig dengang, så var det som om, at alt rationale ligesom gik væk, fordi så var han bare sådan sød og charmerende, og så tænkte jeg, okay, det kan være, at han fortalte det ikke, fordi at han nød vores samtaler så meget, han var bange for, at det skulle stoppe, hvis han sagde det. Men på den anden side, så er det jo også på en måde at holde mig lidt for nar, ikke? Så det betød rigtig meget for ham at have de her samtaler med dig, og det var årsagen til, at han ikke havde fortalt, at han var gift. Og havde et lille barn også. Efter at han smider denne her bombe, så aftaler de på trods af det, at de skal mødes igen. Så vi aftaler at mødes på den samme café, faktisk. Hvordan er det at møde ham og se ham igen? Det var vildt dejligt, fordi vi havde skrevet sammen hver dag. Og jeg var oppe nordpå, hvor det var mørkt og koldt og regnfuldt, så jeg følte, de der beskeder, de var nærmest sådan en lidt solskin. Altså sådan, jeg synes virkelig, vi kom godt ud af det sammen på skrift. Så jeg glædede mig meget til at se ham igen, og bare lige mærke, om det, der ligesom fungerede på skrift, også var der, når vi sås igen. Hvem var på caféen først? Det var han, men han kom altid før mig, når vi skulle mødes. Han var der altid. Altså det var ham, der var gift, så han havde jo noget på spil. Så jeg tror, jeg forestiller mig, at han kom sådan et kvarter før hver gang, for han lige skulle se, hvem der var der. Jeg har også oplevet en enkelt gang, at vi skulle mødes på en café, hvor han lige pludselig skrev, at vi var nødt til at mødes et andet sted. Så jeg tror, at han gjorde det for ligesom at føle en eller anden form for kontrol, eller sådan. Du kommer ind på caféen, og hvordan er det at se ham? Han er ret nervøs, og han virker ret usikker. Det synes jeg ikke, han gjorde for det meste, men det var han den dag. Men det var godt at se ham, synes jeg. Hvad mærkede du, da du ligesom siger hej til ham? Jamen, spændt og sådan en forløsning, fordi vi havde skrevet sammen så meget, så det var rart at se ham igen. Men jeg var også... jeg havde hele tiden det der i baghovedet med, at jeg skal finde ud af, om han er gift. Fordi at det virker til, at han er gift, men alligevel ikke. Han opfører sig ikke som en gift mand. Og I sætter jer ned, og hvad sker der så imellem jer? Jeg tror, altså det jeg husker mest er bare, at han var ret nervøs, og så blev han ligesom mere afslappet, som tiden gik. Og så, da vi gik hver til sit, der skrev han til mig sådan en sekund efter. Det var godt, det var dejligt at se dig, og tiden gik alt for hurtigt. Og så fortsætter vi ligesom med at skrive sammen, som vi plejer, næsten som vi plejer. Og så spurgte jeg ham, om han ville ses igen. Og det var, selvom der fandt jeg ud af, jeg fandt jo ud af på det der møde, at han var gift. Og jeg troede jo, at så ville jeg miste lysten til at se ham, men det gjorde jeg ikke. Den der kontakt, vi ligesom havde etableret, den var for spændende til, at jeg
kunne lade være. Det tror jeg var det handlede om. At der ligesom er sådan en lille stemme, der tænker, det kan jo være, at det kan lykkes. Det kan jo være, at det bliver mig og ham. Det kan jo være, at når vi har det så godt sammen. Og der må være en grund til, at han har brugt så meget tid med mig. Det må være, fordi de ikke har det godt sammen. Men han skriver så til dig, at det her møde, det gik alt for hurtigt. Hvor lang tid går der så før I ses igen? Jeg tror, der gik en uge. Ja. Du smiler. Jamen, det er fordi, at jeg kan huske, ved det møde, der er han meget mere afslappet. Og det er ligesom sådan en 2-etagers café, og vi sidder på første etage, og der sidder også nogle andre. Og der giver han mig et kys på munden, altså sådan ret lang tid, sådan et tantekys, men det er sådan ret lang tid. Og der sad nogle andre der, og der kan jeg bare huske, at jeg undrede mig lidt over, at han turde gøre det, når han også har en kone, og han kunne blive genkendt, eller nogle af hendes veninder kunne sidde der, eller et eller andet. Men han virker meget afslappet, og skriver til mig bagefter, at det var ærgerligt, der sad nogen, fordi så kunne han ikke kysse mig ordentligt. Han virker ikke nervøs ved det overhovedet. Og der tror jeg, at jeg ligesom den der stemme, der sagde, at det er fordi, de ikke har det særlig godt. Spurgte du ind til det? Nej, det gjorde jeg ikke. Vi har snakket meget lidt om hans kone. Deres relation udvikler sig, og de begynder at se hinanden mere. Vi mødes rigtig meget, altså ude på forskellige steder, men vi mødes også hjemme hos mig ret meget. Og så har jeg været inde på hans arbejde et par gange også. Jamen, så mødes vi på D'Angleterre. Vi sov der ikke, men han ville gerne mødes der. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes virkelig, det var uschammerende sted. Men der mødtes vi og drak noget kaffe. Og så kyssede vi ordentligt, faktisk. Og det var der, hvor jeg sådan efterfølgende blev nervøs for, at det ville ende ret skidt for mig. At jeg ligesom ville, at vi ville have en affære, og jeg ville ende med hjertesorg igen. Det var ligesom det, jeg så for mig. Så jeg valgte at gøre det forbi med ham, eller skrive til ham, at jeg synes ikke, vi skulle ses mere. Hej, og så hans navn. Jeg har tænkt lidt over vores relation, og jeg synes, vi skal stoppe den helt. Det har været rigtig dejligt at skrive med dig, og caféstunderne var også rare og hyggelige, men eftersom du er gift, så synes jeg, vi skal stoppe, mens lejen er god. Kan ikke se, hvordan situationen kan ende godt for mig, da jeg jo ikke har nogen interesse i, at vi har en affære. I virkeligheden skulle jeg have sagt stop, da jeg fandt ud af, at du var gift, men jeg har åbenbart ikke kunne lade være. Tak for stunderne, og have det rigtig godt. Hvordan var det at sende den afsted? Svært. Jamen, jeg ved ikke, jeg mærkede bare en helt vild sådan tiltrækning, så det føles bare forkert at sende den, selvom jeg godt ved, at det var det rigtige at gøre. Så var der bare stadig noget i mig, som havde lyst til at blive ved med at snakke med ham. Hvad svarede han så? Altså, han svarede nogle timer efter, og han plejede at svare sådan rimelig hurtigt, så først så undskylder han lige, at han ikke lige fik svaret med det samme. Og så skriver han, at han ville have foreslået, at vi mødtes og talte om netop det. Og han var enig med mig, at vi ikke skulle have en affære, fordi det ville ikke ende godt for nogen. Og så skriver han, jeg synes, du er fantastisk, men situationen er, som den er. Det har været meget dejligt at møde dig og udveksle tanker her. Du er virkelig noget særligt. Mange kærlige hilsner. Og der er der jo nogle af mine veninder, der ligesom undrer sig over, hvorfor at vi så startede op igen. At de tænkte sådan, det var jo en fin måde at slutte det på. Men jeg synes, det var svært. Og jeg mærkede faktisk også noget savn til relationen. Så der gik lige nogle uger, og så kom vi ligesom i kontakt igen. Hvordan var det at høre, at han skrev til dig, at du var noget særligt? Jamen, det gav mig jo bare lyst til at se ham igen. Jeg tror, at den der sådan naive romantiker i mig var ligesom, jamen det kan være,
på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at vi ender sammen, hvis det er sådan, han har det med mig. Jamen, vi skriver sammen igen, og så inviterer han mig ind på sit arbejde. Jeg møder ham der, så starter det ligesom op igen. Og vi skriver sammen hver dag, ringer sammen, mødes i hvert fald en gang om ugen. Hvorhenne? Det er meget forskelligt. Jeg har været inde på hans arbejde en håndfuld gange, vil jeg sige. Og så caféer, restauranter eller hjem hos mig. Hvordan var det at invitere ham hjem til dig? Jamen, der havde vi jo frihed, totalt frihed. Det lå lidt mellem linjerne, hvis vi var hjemme hos mig, at så var det så, vi kunne have sex. Altså, uden at der var nogen, der ligesom opdagede det, eller nogen, der så os. Altså, i starten har vi det jo rigtig godt, og jeg er forelsket i ham, og glæder mig til at se ham, og sådan, der sker bare noget. Altså, han drosler ligesom ned på en eller anden måde, og jeg føler ikke, at jeg kan mærke ham på samme måde. Og det går ligesom op for mig, at han trives med at have os begge to. Altså, jeg hører ham ikke sige, at det skal være os. Jeg tror hele tiden, der var sådan noget modstridende i det, eller noget i mig, der sådan protesterede, fordi jeg havde ikke lyst til at være hans elskerinde, og jeg trives ikke med det overhovedet. Og jeg kunne slet ikke holde det ud. Jeg var jo... Altså, jeg føler, at når jeg ligesom så ham, så kom der lidt ro, men lige så snart han gik ud af døren, så startede det ligesom forfra med ensomhed og længsel og mindre værd. Og relationen blev jo også rigtig giftig til sidst, fordi at han begyndte at skifte meget, at være sådan varm eller kold. Altså helt alt det, han gjorde i starten, det kom aldrig rigtig tilbage. Altså, der går et år, og så fortæller jeg ham, jeg synes, det er svært at være i den her relation. Og jeg synes ikke, jeg mærker nogen empati, eller forståelse, eller interesse for, at jeg har det så svært. Sover I sammen? Nej, det gør vi ikke. Vi har aldrig sovet sammen, men han har været hjemme hos mig om aftenen. Altså, han har et ret vildt arbejdsliv, så hvis han skal noget arbejde om aftenen, så mødes vi også om aftenen. Så det er meget forskelligt, men som oftest er det om morgenen, vi mødes. Så han kom hjem til dig om morgenen? Ja. Og jeg var jo så opslugt af ham på det tidspunkt, at jeg nogle gange lod være med at komme til en forelæsning, fordi han kom, eller... Så jeg indrettede jo mit liv efter, hvornår jeg kunne få lov at se ham, fordi at vi jo ikke var rigtig kærester, eller vi boede jo ikke sammen, så det var ligesom, når han havde mulighed for at ses, så måtte vi ses der. Hvordan føles det at være forelsket i ham på det tidspunkt? Lidt ambivalent. Det var både dejligt, og altså, han sagde jo også, at han var forelsket i mig, og altså, det blev ligesom at tage et drug på en eller anden måde. Så var man ligesom bedøvet, når han var der, men lige snart han gik ud af døren, så crashede man, fordi at man ligesom blev bevidst om, at man var alene, og man ikke var valgt. Man ligesom bare var der i skyggen. Og hvad var det for nogle følelser af mindre værd, du havde? At man ligesom er god nok til en vis grænse, men ikke så god, at han har lyst til at have et liv med mig. Spurgte du ham sådan, om han havde lyst til at få et liv sammen med dig? Nej, altså det var meget mærkeligt. Der var rigtig mange ting, som vi bare ikke snakkede om. Så måske også nogle sådan naturlige samtaler, der kommer, når man udvikler en relation, og ligesom dem havde vi ikke. Har en romantisk relation sammen, at man begynder at drømme, og hvad skal vi blive til sammen med de der samtaler, der i virkeligheden er, dem havde vi ikke. Nej. Forstod du, hvad det var, han ligesom søgte hos dig, eller fortalte dig noget om, hvorfor han kom? Nej, altså han sagde jo, at han var vild med mig, og ikke havde mødt nogen som mig før, og sådan. Og når jeg ligesom trak mig, eller havde brug for en lille pause, så
kunne han altid mærke det, eller sådan, så jeg tror også, han har haft brug for, at jeg var der. Vi har begge to været sådan følelsesmæssigt afhængige af hinanden, føler jeg, af forskellige årsager. Men jeg kunne helt klart mærke, at han, når jeg ligesom sagde, at jeg synes, det var svært, så sagde han ikke, så må vi jo lade være med at ses, eller sådan. Så havde han bare lyst til at holde endnu mere fast i mig. Og der var også på et tidspunkt, hvor jeg også gjorde det forbi. Det har jeg gjort nogle gange. Men hvor jeg skrev til ham, at jeg havde brug for at finde en, der ligesom kunne vælge mig helt. Og så vendte han tilbage en måned senere. Altså han svarede nærmest ikke. Han sendte bare et hjerte. Han svarede ikke på min besked. Og så vender han tilbage en måned senere. Og hvad siger han der? Der havde været noget kaos i hans lejr. Så da han vendte tilbage, der var hans første besked: bare lige så du ved det, så er jeg okay, hvis du har tænkt på mig. Så han spurgte ikke til, hvordan jeg havde det. Og så var der lige en kort periode, hvor han blev ved med at lave aftaler med mig, som han godt vidste, han ikke ville holde. Altså sådan, han aftalte, at vi skulle ses, og så aflyste han og gjorde det ligesom nogle gange. Og det gjorde han jo, fordi at han gerne ville holde på mig, men han havde nogle vanskeligheder, der gjorde, at det var svært for ham at mødes med mig, men det var vigtigt for ham, at jeg stadig var der. Hvornår aflyste han så? Det kunne være lige op til. Altså sådan, det var meget tydeligt, at han ikke ville have, at vi skulle stoppe relationen. Også den måde, han vender tilbage og fortæller mig, at jeg skulle bare vide, at han er ok. Og jeg tror også, det var for første gang, jeg faktisk blev rigtig vred på ham, fordi at jeg synes, det var helt vildt egoistisk. Og jeg tror bare, at det gik op for mig der, at han nok har lidt svært ved empati. Og jeg mærkede heller ikke, altså da han havde alle de problemer i hans lejr med hans kone og andre kvinder. Andre kvinder? Ja, der var nogle rygter om nogle andre kvinder. Og noget med hans arbejdsplads og sådan. Altså det var ret tydeligt for mig, at han var bange for at miste sit arbejde. Han var bange for at miste sin anseelse. Jeg mærkede ikke nogen sådan bekymring for hende eller for mig eller noget. Hvordan fortæller han dig det første gang, at der er ligesom noget med en anden kvinde? Altså det tænker jeg, det må da have været sådan en rimelig vild besked at få. Jamen jeg får en besked lige pludselig, hvor han skriver: du må ikke skrive sms'er til mig. Det skriver han til mig på en anden platform. Det er meget vigtigt, at du ikke skriver nogle sms'er til mig. Jeg skal nok vende tilbage. Og jeg bliver selvfølgelig bange for, om hun har opdaget vores relation. Det var mit første tanke. Og jeg sagde det til min veninde. Og mine veninder, de har jo været trætte af den relation i lang tid, og gerne vil have mig væk fra den. Og min veninde, hun siger så som det første: det er ikke dig, det er på grund af en anden kvinde. Fordi så ville han ikke skrive sådan der. Og jeg tænkte, det kan det ikke være. Altså, han har så mange børn og så meget arbejde. Jeg tror ikke på, at han har tid til en tredje kvinde. Og så vender han sig tilbage efter nogle dage, og så siger han så, at der har været nogle problemer på arbejdet. Han er blevet indkaldt til samtale med HR, fordi at han i den position, han har, ikke må være sammen med en sekretær. Og der har været noget med, at der er nogen, der har set ham med en sekretær. Men han forsikrer mig om, at det er bare rygter, og der ikke har været noget. Jeg har jo lyst til at tro på, at han fortæller sandheden. På det tidspunkt havde jeg også trukket mig fra ham og sagt, at vi bliver nødt til at stoppe med at ses. Så jeg tænker, jeg kunne ikke forestille mig, at han lyver for mig. Altså det virkede bare så langt ude, at han ville lyve for mig. Men på den anden side, hvorfor skulle de indkalde ham til samtale? Og han fortæller mig først, at han ikke engang ved, hvilken kvinde, der er tale om. Men den historie, den ændrer sig ligesom også. Fordi lige pludselig, så ved han godt, hvem det er. Og så har han også lige pludselig snakket med hende og spurgt hende. Og der tror jeg, at han har bedt hende om at sige, at de ikke har haft noget. Men jeg kan huske, at jeg på det tidspunkt undrer mig over, at han ikke rigtig virker så optaget af dem omkring ham. Altså hans familie, hvordan det ville være for dem, hvis det her kom ud.
Han virker optaget af sig selv. Han er meget vred over, at der er nogen, der bliver snakket om ham. Det her er han vred over. Jeg fornemmer ikke noget sådan tristhed eller noget sådan bekymring for folk. Jeg kan bare huske, det var den følelse, jeg fik, da jeg snakkede med ham. Det her, det handler om dig selv. Det der med at være sammen med en, som også har en kone. Hvordan er det ligesom, er det noget, du ligesom bare sådan slår ud af hovedet, og ligesom lader være med at tænke over, at den her kvinde findes? Og... Nej, det er ikke noget, jeg slår ud af hovedet. Jeg blev konfronteret med hende, og hver gang det sker, så får jeg det jo rigtig skidt, og synes, det er pinligt og skamfuldt, at jeg er den anden kvinde. Der er også noget følelse af mindre værd. Jeg har også perioder, hvor jeg tænker, skal jeg sige det til hende? Skal jeg bare fortælle det? Fordi så det er også en måde at komme ud af relationen på, og så må vi se, hvad der sker. Altså, skal jeg bare fortælle hende det, så det er ude? Fordi jeg kan nærmest ikke... Jeg føler, at jeg sådan bærer den der smerte alene. Så der er også sådan, at hvis jeg nu springer den der ballon, så skal jeg ikke stå med det her selv, det her kaos. Så kan det være, at vi alle tre på en måde kan finde ud af, hvad handler det her om. Det er så der, at du sådan begynder måske sådan at lægge ekstra mærke til, at der ikke er særlig meget sådan følelser omkring sin kone eller dig, som hans elskerinde, eller... Ja, altså det er jo en masse små ting, han gør hen ad vejen, hvor jeg bare bliver bekræftet i, at han tænker på sig selv. Jeg føler, at den periode, vi havde i starten, den kommer ligesom aldrig tilbage. Den der mand, der ligesom var til stede og betænksom, og det der lovebombing, han gjorde i starten, det føler jeg, at der kommer en periode, hvor jeg får brødkrummer af ham, eller sådan, hvor jeg ligesom lever af, at han svarer, når han har lyst, og ikke rigtig spørger ind til, hvordan jeg har det længere, eller der kommer ligesom en periode, hvor det bliver ret skidt, og jeg har alligevel svært ved at bryde relationen. Og jeg begynder at google sådan, kan man blive afhængig af et menneske? Jeg følte, jeg var sådan afhængig af ham på en eller anden måde. Og det første, der kommer op, det er så narcissisme. Når han ligesom gav dig ligesom det der boost af lovebombing, og du blev fyldt op, hvordan føltes det? Hvad var det, han gjorde, når du virkelig mærkede det? Altså han var meget til stede og nærværende, og det er sådan nogle ting, hvor jeg godt kan stadig blive i tvivl, om han har gjort det bevidst. Du ved, om han har gjort det, fordi at nu bliver han nødt til at lukke mig ind i noget. Jeg kan huske, at vi på et tidspunkt var hjemme hos mig. Det var sådan en af de første gange, han var hjemme hos mig. Og jeg var ikke sådan helt crazy in love endnu. Det blev jeg senere, men så siger jeg så til ham, at jeg ikke var helt vildt forelsket endnu. Eller da jeg siger det, der kan jeg faktisk mærke på ham, at der kommer en reaktion. Og så da han skal gå, kysser han mig farvel. Men han gør det bare meget sådan inderligt, og jeg føler, at han gjorde det, fordi at jeg sagde, at jeg ikke var forelsket i ham endnu. Det var han ikke helt tilfreds med. Nu skulle han prøve at få mig til at falde helt i. Hvad var det, der var magisk? Jamen, jeg synes, vi havde en ret vild kemi, og jeg synes også, at jeg følte også, at han havde mange af de ting, jeg ligesom ledte efter på det tidspunkt. Men på det tidspunkt, der følte jeg virkelig, at han var altså ham, jeg skulle have. Og så tror jeg også bare, at den der forelskelse gjorde, at jeg blev kunne se det gode i ham, selv når han opførte sig ikke særlig sødt og var kold. Altså jeg valgte ikke at sige, når han opfører sig sådan, så skal jeg ikke være sammen med ham. Jeg følte, at så skulle jeg ligesom prøve endnu hårdere at få ham til at vende om. Tror du, det var der, han ligesom har haft noget med den anden kvinde på sit arbejde? Jamen, det kan sagtens være, at det er derfor, at han ikke... Og så kunne han ikke være til stede hos mig på samme tid. Men jeg kan også huske, at jeg på det tidspunkt tænkte, at når han havde de der kolde perioder, så var det de tidspunkter, hvor han så var
til stede hos sin kone, fordi jeg på det tidspunkt ikke vidste, at der var andre kvinder. Hvad er det, der gør, at man bliver så draget af et menneske, som er følelsesmæssigt utilgængeligt? Det vil jeg gerne spørge Christina Kopti om. Hun er terapeut og forfatter, og så er hun også vært på podcasten Gaslight. En følelsesmæssig utilgængelighed betyder bare i virkeligheden, at jamen, jeg er her faktisk ikke for dig på et følelsesmæssigt plan, da jeg er kun i verden for mig selv. Og meget ofte så de mennesker, som falder for følelsesmæssigt utilgængelige mennesker, de har et tilknytningsmønster med fra deres barndom, hvor den her dynamik er genkendelig. Meget ofte for kvinders vedkommende, så er det fordi, de har en fraværende far, hvis vi taler om heteroseksuelle parforhold. Og det skaber faktisk en skabelon for, hvordan vi går ud og leder efter kærligheden, når vi så bliver ældre. Fordi vi søger nogen, der ligesom kan opfylde, eller hvad kan man sige, ja, fylde det her hul, fylde det her behov. Men det betyder også, at vi så egentlig er prædisponeret til at falde for lige præcis den her samme type mennesker, som vores far er eller var. Så på den ene hånd, så kan man sige, man på en eller anden måde er udstyret med det inde i sig selv, at man går ud i verden, man kan godt nøjes med krummer, fordi det har man fået fra den her utilgængelige forældre. Og så samtidig, så kan man sige, følelsesmæssigt utilgængelige mennesker, de har egentlig også behov for de her, der sådan hungrer efter at være i en relation med dem. Ikke? Så det er ligesom sådan 2 brikker, der passer rigtig godt sammen. Men noget af det, jeg sådan virkelig bemærkede, da jeg lyttede til din gæst, det var det her med, hvor lidt hun egentlig fik i starten. Fordi hun møder ham den her ene gang på den her café, hvor han viser en eller anden form for interesse. Det er jo ikke ret, at han kommer, og så rådgiver han hende til et eller andet oplæg, hun skal holde. Og så finder han hende, hvilket jeg egentlig også synes er rimelig vildt. Han finder hende på de sociale medier, uden at hun egentlig har fortalt ham. Men han finder hende jo så, og så begynder han, hvad kan man sige, at kurtisere hende. Og hun er jo faktisk så væk igen, så vidt jeg forstår. Hun skal afsted fra Danmark i 2 måneder. Og det de så har i de 2 måneder, det er jo kun en udveksling på skrift. Det der er lidt tankevækkende her, det er, at når man har det her måske lidt ængstlige tilknytningsmønster, så kan det næsten udgøre en basis for en relation. Så selvom de ikke har set hinanden, selvom de ikke har mærket hinanden fysisk, altså nu tænker jeg ikke sex, men jeg tænker det her med, at man sidder over for hinanden og mærker hinandens energi, og sådan, og hvem er du, og hvordan opfører du dig over for andre mennesker, og sådan noget, ikke? Altså det har hun slet ikke fået med. Men han får alligevel sådan, talt sig ind i, eller skrevet sig ind i hendes liv på en måde, så han gør sig selv relevant. Og det gør han egentlig udelukkende ved bare at være til stede med sine beskeder hele tiden, fordi sådan som jeg forstår hendes historie, så oversvømmer han hende jo nærmest med beskeder. Der er beskeder om morgenen, der er beskeder om aftenen. Og det er jo ikke det samme som følelsesmæssig tilgængelighed, men det er bare opmærksomhed. Og det er ligesom, hvis man er opvokset uden at have fået ret meget maskulin opmærksomhed, så kan det føles som om det her, det er noget. Selvom det i virkeligheden er, det er tomme kalorier, ligesom candyfloss. At være følelsesmæssigt tilgængelig betyder jo, at jeg er åben for, at vi etablerer en gensidig relation. Det er at være ærligt til stede med en interesse i dig, og så kræver det også, at man har empati. Fordi altså man kan sige, for at være følelsesmæssigt tilgængelig, så er man også nødt til at kunne sætte sig i den anden sted. Så der er sådan en gensidighed i det. Men det der... som jeg bemærker i den her samtale, som jeg har fået lov til at høre, det er, hvor hurtigt relationen egentlig bliver etableret, uden at der er et følelsesmæssigt grundlag for det. Og der er noget i det, som er meget... det er jo meget beregnende, det han gør. Han har en kone, han har også et lille barn, 6 måneder gammel eller sådan noget. Ikke? Han har så også nogle ældre børn fra tidligere, kan jeg forstå. Men det her med, at han overhovedet ikke får nævnt, at han rent faktisk har en hustru derhjemme med en nærmest nyfødt, fortæller, at det her det er noget, han går ind i fuldstændig, altså med total bevidsthed. Og det er jo en manipulation af din gæst, fordi hun bliver ført bag lyset, og han kroger hende, før hun har en mulighed for at finde ud af, hvem er det egentlig, jeg står overfor.
Altså her kan vi jo sige, at vi taler jo faktisk om kemi, og det er meget svært at overvinde vores indre kemiske kræfter. Folk, der prøver at holde op med at ryge, de prøver også at holde op virkelig mange gange. Og det her, det er jo en belønning, man får, som føles som kærlighed, det føles som opmærksomhed, det føles som noget, der er mega lækkert, som man savner. Og når man flytter sig fra det, så kan man mærke det som nærmest som en fysisk længsel. Og det jeg ofte, hvis jeg lige skal sådan bringe mit eget arbejde ind i det jeg tit ser med klienter, det er, at når de trækker sig ud af en dårlig relation, så er der rigtig mange, der prøver at putte noget andet i stedet. Men det er enormt svært, fordi det er den her enarmede tyveknæk, det er den belønning, du vil have. Du vil ikke ud og have et stykke chokolade, fordi det giver ikke det samme. Så det er enormt svært det der med at skulle faktisk trække sig fra noget, som giver sådan en lækker følelse. Så der er også mange, der ender med at gå igennem mange runder i de her destruktive relationer med de her meget manipulatoriske mennesker, før de slipper fri. Ud fra det, som du har hørt, hvad tænker du så, det er for en mand, hun har fundet? Der vil jeg sige, at han udviser nogle helt tydelige narcissistiske træk. Altså det hele, det handler om ham. Det er hans behov. Han er selviscenesættende. Han bekymrer sig kun om sig selv. Det øjeblik, han begynder at få problemer på arbejde, har han ikke noget problem med at være fin her til side. Han er serieutro. Har ingen respekt for hverken sin hustru eller sin elskerinder. Og så ved han jo lige præcis, hvordan han skal få kroget de kvinder, han gerne vil være sammen med. Så der er så meget i det her, hvor manipulationen er tydelig, egoismen, det at det kun er hans behov, og så også det her med, at han får jo idealiseret hende i starten, og det er også et meget typisk narcissistisk træk, og det er også derfor, man kan tale om idealiseringsfasen, fordi de har sådan en meget, igen har jeg lyst til at sige, lidt barnlig romantisk forestilling om, hvad kærlighed er, meget todimensionel, og derfor skal alting også være sådan meget stort og grandiost. Han tager hende vist også på D'Angleterre, mener jeg, ikke? Så det er det her med, at det bliver sådan meget store armbevægelser, fordi det skal ligne noget. Det handler også om at iscenesætte sig selv. Det handler om, at hun skal kigge på ham på en bestemt måde. Så der er der er rigtig, rigtig mange elementer i det her, hvor jeg sådan tænkte, yikes, altså hun er endt i kløerne på lige præcis sådan en mand her. Men der er simpelthen et element af noget adrenalin i det her. Fordi de her mennesker, de tænker, det er meget øjebliksfokuseret. Det er, hvad har jeg lyst til lige nu? Så det er meget impulsivt. Så hvis der er en lyst til at gøre noget, der virker for os andre fuldstændig sindssygt, du kan ødelægge hele dit liv, og alt kan falde, de tænker slet ikke så langt. Der er simpelthen kun lige nu og her. Og så den lækre følelse af magt, der er ved for eksempel at stå til en fest og have 2 kvinder. Og det, der er vigtigt at huske på, når man sådan står for de her mennesker, det er, du kan aldrig bede dem om at fortælle sandheden. For de vil altid kun fortælle den historie, der giver dem det største udbytte i en hvilken som helst given situation. Det vil sige, hvis hans kone for eksempel kommer og konfronterer ham, så vil han benægte, og så vil han finde på et eller andet. Han vil sandsynligvis fortælle hende, hun er sindssyg, og ser syner, eller er sygeligt jaloux, eller et eller andet. Så han gaslighter hende. Når man så på en eller anden måde er blevet, når det er lykkes en at vikle sig ud af sådan en type relation, forhold med et menneske, der har de træk, hvad er det så, der kommer på den anden side? Man kan egentlig tale om, at der har været et liv før og et liv efter. Og meget ofte så er det at have været i en relation med en narcissist eller en psykopat skelsættende. Vi tager simpelthen skade af det. Der er rigtig mange, der bliver traumatiseret af det. Og så mister man som sagt også den her sådan tillid til sin egen evne til at kunne gennemskue andre mennesker. Altså man mister sin uskyld, man mister troen på kærlighed, man mister troen på, at man selv fortjener kærlighed. Og meget ofte så kommer der et ret langt genopbygningsarbejde, hvor man skal arbejde med sit selvværd og sin selvkærlighed. Og man skal lære, at de grænser, man har,
dem skal man holde på. Fordi på en måde, så kan man sige, at du er i virkeligheden nødt til at gøre op med det tilknytningsmønster, du har haft med fra barnsben, som gjorde, at du i det hele taget blev tiltrukket af et menneske, som har de her narcissistiske træk. Ikke? Jeg vil sige, det kommer ikke uden store omkostninger. Jeg tror, altså sådan med forelskelser, så er det jo, at man kommer tæt på noget, som man gerne selv vil have, eller der er ligesom et eller andet sådan, noget adgang til noget. Altså jeg følte hele tiden, at han var, så han er meget begavet, og jeg tror, jeg tænkte, at jeg så op til det på en eller anden måde, at jeg følte, at jeg var ikke lige så klog som ham, eller sådan. Der var også nogle perioder, hvor jeg tænkte, at han gider at bruge tid med mig, eller jeg følte, at han som var bedre, altså han er succesfuld, og har opnået meget af sit liv, og ved en masse, så jeg følte, at jeg ligesom kom i kontakt med noget der, ved at være tæt på ham måske. Ja, men det blev jo en krise for mig, fordi at jeg rigtig gerne ville ud af det, og jeg havde rigtig svært ved at bryde helt. Og jeg havde også nogle veninder, som var frustrerede og ikke vidste, hvad de skulle sige mere. Altså, de var ikke i tvivl om hans narcissisme, og de kunne ikke se noget godt ved ham overhovedet. Så de prøvede virkelig at få mig væk. Hvad sagde de til dig? Alt muligt. At han var ligeglad med mig og sin kone. At han kunne tænke på sig selv. Og han ville aldrig nogensinde gøre mig glad. Selv hvis vi var sammen, så ville han aldrig nogensinde gøre mig glad. Og at det her utroskab, det er et mønster hos ham. Han bliver ved med at være utro. Altså jeg har jo stødt ind i konen flere gange. Også mens relationen stod på, hvor hun ikke har vidst, hvem jeg var. Og jeg har også stødt ind i dem som par 2 gange. Begge gange, den ene gang, hvor at vi skulle arbejde det samme sted, alle 3. Og jeg vidste godt, at han ville være der, og han vidste godt, at jeg ville være der, men han fortalte mig ikke, at hun også skulle være der. Og den anden gang var det ligesom et chok, jeg ligesom dukkede op, og så stod de der. Sagde han hej til dig? Altså, ja, det gjorde han, da vi ligesom stod et sted, hvor vi kunne være bare os. Og affæren var jo aktiv begge gange jeg mødte dem. Anden gang, der lød han som om, at han ikke havde set mig, før vi ligesom stødte ind i hinanden. Og så sagde han hej, og sagde, vi ses på torsdag. Der havde vi en aftale om torsdagen. Men det værste var, at han blev der ligesom. Altså han valgte ikke at sige til sin kone, jeg synes, vi skal gå hjem, eller du ved, stikke hende en hvid løgn og sige, jeg har ondt i hovedet, skal vi ikke komme hjem? Men de valgte at blive der. Og jeg var bare i en situation, hvor jeg ikke kunne gå, og han valgte at blive der med hende i flere timer. Hvordan var det at se ham sammen med sin kone? Det var ret surrealistisk, fordi at jeg vidste jo godt, de var sammen, men jeg kunne ligesom, at det er bare noget andet at se dem sammen. Ligesom det var noget andet at se billeder af dem sammen. Det var vildt sådan desorienterende på en eller anden måde, fordi at jeg forstod ikke rigtigt, hvordan han kunne have det, han havde med mig, og så også have et helt liv med hende. Det var bare mærkeligt for mig at forstå, hvordan han kunne det. Hvordan mærkede du så deres relation fra det, du kunne se? Til festen virkede det som et helt normalt par. Kyssede de og krammede? Nej, de kyssede ikke. Men altså, han kyssede mig nede på toilettet, og så gik han op til hende, og man ville ikke kunne se det udefra, at de var, altså at han havde nogen ved siden af. Han virkede helt rolig. Og så til den anden begivenhed, der synes jeg, han virkede lidt mere nervøs. Men det var også en anden setting. Det var også sådan, vi alle sammen skulle arbejde der, og der var en masse mennesker, som de begge to kender. De arbejder i samme branche, og du ved, der tror jeg, der var nogle andre ting på spil måske. Mange af dem var hans direkte kollegaer, men det var surrealistisk, fordi konen rendte jo rundt der og vidste ikke, at hun gik lige forbi en kvinde, som har noget med hendes mand. Og der var ligesom sådan en kollegafest samme dag om aftenen, hvor at hun ikke var der, men han valgte så at blive. Men det er bare sådan nogle ting, som jeg sådan nu, når jeg tænker tilbage, altså tænker, at det ikke er helt normalt.
at han har jo også sine ting og årsager til, at han blev ved med at være utro. Og på det her tidspunkt, ønsker du ligesom at gøre det forbi, eller er du stadigvæk splittet omkring, at du kaldte dig selv sådan en druggie, afhængig af ham? Ja. Jamen, det er jeg jo stadig på det tidspunkt, og jeg vil rigtig gerne gå det forbi, og har det rigtig dårligt, og føler sådan hele mit nervesystem er sådan helt, altså hele min krop er meget sådan anspændt, og jeg vil gerne gå det forbi, men jeg har så svært ved det. Og mine veninder bliver bare ved med at sige, at det er den eneste måde, du bliver glad, det er at stoppe relationen. Han kommer ikke til at gøre det, fordi han mister jo ikke noget på det, og hatter. Prøvede du at stille nogle krav, eller undlod du? Altså, jeg har aldrig sagt til ham, at han må tage et valg, men jeg har jo sagt til ham, at jeg havde det svært i relationen, og jeg har gået det forbi, men så er jeg vendt tilbage igen. Og jeg tror godt, at han har vidst, hvor glad jeg var for ham. Han sagde jo til dig, at han var forelsket i dig. Følte du også, at han var det? Det følte jeg, han var i starten, ja. Men så med tiden, så begyndte han jo at blive varm og kold og virkede lidt mere og mere ligeglad. Og jeg synes, det var svært at være i relation, hvor jeg følte, at jeg var den eneste, der ligesom rigtigt var der på en eller anden måde. Hvad sker der så efter, at du ligesom har mødt ham de her gange sammen med hans kone? Jamen, da jeg møder ham til den der fest der er jeg ret forarvet over, at han bare bliver der med hende. Så jeg vælger at ligesom disconnecte fra ham fra sociale medier. Og han vælger bare at gå ind og adde mig igen. Men altså, det er et meget godt eksempel på, at vi ikke er særlig gode til at snakke om tingene. Altså, han går bare ind og adder mig igen. Han spørger mig ikke sådan, hvad sker der, eller noget som helst. Og jeg vælger heller ikke at sige til ham, men jeg har det med, at de bare blev der. Så du accepterer hans anmodning? Ja, det gør jeg. Hvad tænker du lige nu? Jamen, altså det har bare været en skør relation. Vi begge to har jo opført os skørt. Altså på det tidspunkt, der tænkte jeg, det her, jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ud af det. Jeg kan ikke se en virkelighed, hvor jeg ikke er påvirket af det. Fordi det fyldte så meget på det tidspunkt, og jeg havde det så skidt. Hvis du tænker på, hvordan du havde det på det her tidspunkt, altså den her krise, så skal jeg blive, eller skal jeg forlade? Du siger også, at du har det dårligt. Altså, hvordan kommer det til udtryk? Ensom, smadret selvværd, hjertesorg. Det havde jeg jo også, mens vi var sammen. Fordi jeg har følt mig så ensom og vraget. Og jeg prøver også at søge hjælp hos forskellige, både altså veninder, men også sådan nogle online, sådan anonym rådgivning. Og lytter også ret meget til din podcast. Altså jeg prøver virkelig at finde ud af, er der et eller andet, jeg kan gøre for at komme ud af det. Og folk siger jo alt det rigtige. Det er jo sådan, jeg ved jo godt, at jeg bør komme væk fra den, men jeg har bare rigtig svært ved at tage det sidste skridt. Fordi jeg er overbevist om, at hvis jeg gør det, så starter der et mørke og en længsel og en ensomhed. Men jeg stod jo allerede i det. Men på det tidspunkt, så følte jeg bare, at hvis jeg gør det, så kommer jeg til at træde ind i den her skov af mørke, og det bliver rigtig svært at komme over på den anden side. Jeg tror bare, at jeg på det tidspunkt var så desperat efter, at det skulle blive, som det var i starten. At selv det mindste blev ligesom godt nok på en eller anden måde. Så hvad elskede du at leve med ham dengang? Jamen, jeg var jo, altså, det var bare vigtigt for mig, og altså bare det at høre hans stemme, eller sådan bare mærke et eller andet fra ham. De der brødkrummer, de blev ligesom nok, fordi at jeg fik så lidt fra ham der. Og hvad sker der så? Jamen, hans kone begynder at gå ind på min LinkedIn-profil, så hun har mit navn. Hvordan har du det med det? Super mærkeligt og ængsteligt. Bliver nervøs for, hvad der kommer til at ske.
Og jeg møder hende også en enkelt gang efter hun... Hvor møder du hende henne? Jeg møder hende på en café, eller jeg sidder indendør, og hun går ligesom forbi mig. Og sender mig et meget, meget vredt blik. Siger du det til ham? Nej, det gør jeg ikke. Føler du ligesom, du siger det her med i starten, at hvis du skulle sætte nogle ord på, så var det sådan en giftig relation. Mm. Hvorfor var den giftig? Fordi at den gjorde, at jeg fik det rigtig dårligt. Jeg følte mig ensom, fik det dårligt med mig selv. Der var ikke nogen fremtid i det. Den var irrationel. Det gav ikke mening at blive i den. Og alligevel blev jeg i den, og fik det dårligere og dårligere. Hvornår er det ligesom aller værst? Jamen det er nok, der er gået 1,5 år måske. Der føler jeg, at det begynder at blive... Der er ligesom en periode der, hvor jeg har det rigtig skidt. Og vi er også super uansvarlige. Altså sådan det her med, at vi mødes offentlige steder, og altså vi kunne være blevet opdaget så mange gange. Har meget ubeskyttet sex også. Altså der er rigtig mange ting, der kunne gå galt. Så jeg føler bare, at det hele, sådan også vores... Altså både den måde relationen påvirkede mig, men også bare de ting, vi gjorde, som kunne have ødelagt rigtig mange ting omkring os, var også giftigt, synes jeg. Så det er bare det hele. Der var ikke noget, der sådan... Altså, jeg ville ønske, at jeg havde holdt fast i min indledende besked med, at det skulle stoppe her. Så jeg kan godt tænke, at det er ligesom nogle år, jeg har smidt ud af vinduet, som jeg kunne have brugt på at møde en anden, som jeg havde en fremtid med. Hvordan afslutter jeres relation? Ja, men han har jo aldrig afsluttet den med mig. Men altså, den er slut. Men han har jo aldrig afsluttet den med mig. Han har aldrig gjort det forbi med mig. Har du gjort det forbi med ham? Jeg har blokeret ham. Men det er fordi, at det blev bare ikke bedre til sidst. Og så konen begyndte at kigge på min profil. Hun var derinde altså dagligt i den periode. Så der var bare for meget drama og kaos. Jeg var nødt til at gøre et eller andet for at komme ud af det. Jeg havde ikke rigtig mere at give af, følte jeg. Altså jeg var helt... det var meget opslidende. Hvad husker du så fra den sidste tid? At det blev tiltagende mere ensomt og mørkt og meningsløst. Altså, jeg fik brødkrummer, og hun fandt ud af, hvem jeg var, og så det var bare kaos. Og så mig, der ligesom havde svært ved at løsrive mig helt. Fortalte han dig om, at hun havde opdaget dig? Nej, det gjorde han ikke. Så lige pludselig en dag, så hører du bare ikke fra ham mere? Jeg hører ikke fra ham mere, nej. Men det tænker jeg, fordi hun begyndte at opdage det? Ja, det tænker jeg. Så jeg har haft skrevet til ham, men så har han ikke svaret mig. Hvordan har det været, at du slet ikke har hørt fra ham? Altså, jeg har haft den her relation i over 2 år. Mm. Det er da specielt. Altså, jeg føler, at han... Altså, det giver lidt en følelse af, at så betød jeg ikke mere for ham. Når han bare kan slippe. Lige så snart, at der kommer problemer for ham, så slipper han ligesom. Så det bekræftede mig jo bare i, at det som min veninder havde sagt, at jeg ikke betød det store for ham. Har du mødt ham siden? Ja, jeg har mødt dem i biografen, hvor han virkede panisk angst for at se mig. Han løb nærmest ud af biografen efter filmen, så... Og det var også bare interessant at se, hvor bange han egentlig var for mig. Du havde frygtet den her sådan, ensomhed, der måske ville vende på dig, hvis I ligesom ikke skulle se hinanden mere. Mm-hmm. Var det også sådan, du havde det, da det så sluttede imellem jer? Ja, altså jeg havde da helt klart hjertesorg og en følelse af,
også forvirring. Hvad betød jeg egentlig for dig? Men jeg vil ikke sige, at det var værre, end da jeg stod i det. Altså, det var ikke... Det var slet ikke så uhyggeligt, som jeg troede, det ville være. Jeg tror mere, at når jeg har været ked af det efterfølgende, så har det været, fordi at det er gået op for mig, at han måske betød mere for mig end omvendt. Føler du dig udnyttet? Eller? Ja, men også lettet over, at det er slut. Og altså, jeg sætter heller ikke værdi i at være hans kone længere overhovedet. Jeg tænker mere, at det er mig, der er den heldige faktisk. At jeg ikke har nogle børn med ham, og jeg ligesom kan komme videre. Du tror, han har haft det her mønster med at være utro? Altid? Ja, det tror jeg. Med de ting, som han selv har fortalt, med de ting, jeg ved, og de ting, jeg har fået at vide af andre, som kender nogen, som også har været sammen med ham, eller så kom der jo fortællinger fra højre og venstre. Altså med andre kvinder, der havde været sammen med ham? Ja. Hvordan var det at ligesom høre, at... Jamen det fik mig jo også til at tænke, hvor meget af det, vi havde, var så ægte. Var det kun ægte for mig? Eller var det bare et spil for ham, fordi han har gjort det så mange gange før? Når du kigger tilbage på den her tid, har det så været livsforandrende? Har det været en livskrise, du har været igennem? Ja, det synes jeg, fordi når jeg tænker på ordet krise, så er det jo en situation, som man ikke ved, hvad man skal gøre. Altså man ikke ved, hvordan man kommer videre fra. Og sådan havde jeg det dengang. Og nu er jeg jo et helt andet sted. Så. Men det tænkte jeg dengang, og jeg føler også, der var en masse ting sådan i min bagage, hvad man skal sige, der ligesom kom op til overfladen, fordi jeg mødte ham. Jeg blev ligesom bevidst om min egen tendenser til at falde for mænd, der er utilgængelige. Så det, hvis der er noget, jeg kan takke ham for, så er det det, at jeg ligesom blev bevidst om min egen usunde mønstre i forhold til kærlighed. Og hvad var det, du opdagede? At der ligesom er et modsætningsforhold mellem det, jeg egentlig drømmer om, altså stabil, gensidig, tryg kærlighed, og så dem, jeg så har været sammen med. Der har de ikke kunne give mig det, og så er jeg alligevel blevet i det, og håbet på, at det vil ændre sig, at de på en eller anden måde vil se lyset og vælge mig. Og det er jo fordi, at der er nogle ting, der ligger tilbage i barndommen, som gør, at jeg kommer til at tro, at utilgængelighed er kærlighed. Er du opvokset med din farmor? Og... Jeg er opvokset med min mor, ja. Har din far været fraværende? Ja. Og så det er jo også, det er meget kliché, også bare at finde en mand, der er 20 år ældre end mig. Og jeg kan også huske, at han på et tidspunkt drillede mig lidt med, at jeg havde daddy issues. Og jeg kan bare huske, at jeg tænkte, altså, hvad har du så? Altså sådan... Så du skulle ligesom på en eller anden måde sådan nedgøres lidt i jeres relation? Ja, men jeg undrede mig bare over, at han sagde det. Også fordi hans kone er på min alder. Altså, så han går jo også efter unge kvinder. Hvordan har det været at gå tilbage og genbesøge den her tid i dit liv? Det er ret vildt at tænke på, at jeg var, altså den tilstand, jeg var i på det tidspunkt. Og hvis jeg ville ønske, at jeg kunne sige til mig selv dengang, det skal nok blive okay. Og det er bare lidt surrealistisk at tænke på, at jeg havde det så skidt, og jeg blev i det. Altså tænk, jeg blev i noget, der var så usundt. Og hvor er du i dag så? Altså, har du fundet kærligheden? Jeg er stadig single, men jeg vil sige, at altså, jeg har det virkelig meget bedre. Og jeg synes, jeg er blevet bedre til at date. Der er jo nogle andre mænd, der ligesom interesserer mig nu. Altså, der er også nogle ting, som han havde, som jeg stadig leder efter. Men så er der også en masse, som jeg ikke længere er tiltrukket af. Så på den måde, så er jeg tættere på at møde kærligheden nu. Altså, jeg tror, at det var meningen, at jeg skulle møde ham. Fordi der ligesom, jeg kom i kontakt med en masse ting, som jeg skulle arbejde med. Og det blev jeg bare konfronteret med på en meget direkte måde at møde ham.
Tusind tak, fordi at du ville være med. Selv tak. Hvis du har lyst til at fortælle din historie her i podcasten, så må du endelig ikke holde dig tilbage. Du kan skrive til mig på kontakt@sarabovinpodcast.dk. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med.